Velkommen til studiet. Nu har jeg fået besøg af Kasper Julemand. Vi skal have spørgsmål fra de danske fans i forbindelse med udtalelsen til kampen mod Sverige, Island og Belgien. Nu kommer de rigtig skarpe spørgsmål, Kasper. Har du glædet dig? Ja, det må man sige. Altså, øhm, jeg synes, vi har bragt os i en fantastisk situation, men altså på altså Sverige, som er vores brødre over på den anden side af, af zone, som vi ikke vil tabe til, og som vi meget gerne vil besejre, og så i Nations League i, vores, i den bedste Gruppe, altså i gruppe A, hvor vi øh, er kommet godt af sted. Vi kan med en sejr over Island tage til Belgien og spille om puljesejren. Det er det er meget, meget stort. Så, men en kamp ad gangen, så Sverige først, og så, øh, og så Island, altså Belgien. Det er jo en menu, som er fantastisk, øh, og vi glæder os helt vildt til at, til at fyre den af. Og forhåbentlig, øh, nu når vi ikke kan have fans på stadion, at vi så kan, kan skabe noget begejstring hjemme i stuerne. Det kan næsten ikke blive meget bedre ved at sige. Altså, det er to lokalopgør, hvor et af dem kommer mod svenskerne, og så altså forhåbentlig i hvert fald en, en kamp, direkte kamp, om førstepladsen i vores øh, vores gruppe. Det, det er godt skrevet, og i øvrigt et helt andet fokus i forhold til sidste øh, runde, hvor vi også skulle sørge for at blive den her meget attraktive A-gruppe. Mm. Nå, lad os, lad, os, lad os gå videre øh, i programmet her, som altså handler om spørgsmål fra jer fans derude, der kom i forbindelse med pressemødet, som... Øh, Kasper Hjulvand netop har afholdt her i DBU, hvor han har udtaget 23 mand i første omgang til kampene mod Sverige, Island og Belgien. Lad os få det første spørgsmål på skærmen her bagved os, Kasper. Det skulle være lige på trapperne. Det kom der. Hvordan lykkes det Belgien at skabe så mange verdensklassespillere, de trods alt kun dobbelt så mange indbyggere som Danmark? Vil Danmark også kunne lykkes med det en gang i fremtiden? Det er et fantastisk godt spørgsmål, fordi det handler meget om det som der optager mig meget, det er, det er sådan fodboldstrategiske beslutninger. Øh, Belgien var, jeg tror, det var nummer 62 i verden på et tidspunkt, øh, for, for ikke særlig lang tid siden, 10-12 år siden. Øh, Kigge lidt på, hvad Tyskland havde gjort i forbundet, og man, man, man lavede nogle store satsninger øh, i et land, som du faktisk ikke kan samle. Altså Belgien er jo kendetegnet ved, det er, det er ekstremt svært at samle Belgien, fordi mm. de er så fragmenteret i, øh, i kultur og i sprog og alt sådan noget men de lavede en stærk satsning i forbundet, fik lavet et, et rigtig godt fodboldcenter, fik oparbejdet en fodboldstil, altså en måde at udvikle spillerne på, på en meget, meget tydelig måde, og samarbejdet med klubberne om at, at gøre det øh, sammen. Øh, så der er en masse forskellige faktorer. En af de ting, som de også var nogle af de første, der fik... Øh, has på. Det er jo det her med de for tidligt eller ikke for tidligt, men de tidligt fødte spillere. I Danmark er det stadigvæk sådan, at vi godt ved, at stort set alle vores landsholdsspillere er født i første og anden kvartal. Mm. Så de der sene udviklede spillere, som desværre viser sig, at vi kodder fra, fordi vi tror, at vi ser talent, men vi ser fysisk modenhed. Og det er, der var de nogle af de første til at bryde den, øh, den, øh, den kode desværre, øh, eller godt for dem. Men det så de lavede det, der Future-landshold, øh, som vi også har haft i Danmark i et stykke tid. Mm. Øh, de, øh, de udtog, de lavede et landshold i 17 landshold men også nogle Future-landshold af små spillere, øh, ikke så udviklede fysiske spillere. Mm. Og der er cirka halvdelen af det, de, øh, de belgiske landsholdsspillere, de kommer faktisk fra Future-landsholdene, og ikke dem, man troede kunne blive de bedste, da de var 17. Mm. Så de har holdt flere i spil, og de har været tydelige i en måde at spille på, og de har samarbejdet i et land. Og det er det, som er vigtigt, at skabe de rammer for, at, et, at man kan skabe dygtige spillere. Og det, det har de været stærke til. Hvor meget gør vi det, og er vi på vej derhen, altså her i Danmark? Og så den sidste ting, hen. jeg lige mangler at sige, ja. det er, at det er et land fyldt med forskellig etnicitet. Hmm. Der er mange forskellige folkeslag. Der er en stor forskellighed i mennesker. Og det er en styrke, hvis man bruger det rigtigt. Og, og den... Den, den forskellighed. Hvis man bruger den rigtigt, så er det en kæmpe styrke, både i forhold til kultur og genetik og alt muligt. Mm. Øhm, men, men jo, jeg synes, vi, øh, altså dansk fodbold klarer sig rigtig godt. Vi har gode samarbejder, vi har sådan et godt økosystem af foreninger og klubber. Vi er ret nye i forhold til talentudvikling, når man ser på Europa. Mm. Vi er nye i forhold til professionel fodbold, i forhold til Europa. Meget nye. Øh, men vi gør det godt, men der er stadigvæk stor rum for forbedring. Det er en vanvittig interessant diskussion, det mm. der, er noget man kunne bruge rigtig, rigtig lang ja. tid på et tidspunkt på. Æ, ja. Kunne det faktisk være rigtig interessant at, at, at kigge endnu dybere ned i, synes jeg. Ja. Æ, det når vi ikke er i dag, men ja. det er, du skal sikkert også nå noget andet, Kasper. Mm. Men uh, nu, lad os køre spørgsmål to her. Æ, op, uh, der. Hvordan ser du fremtiden for vores angriber? Det ser ud til, at vi har været bedre til at udvikle forsvarsspillere gennem de seneste år. Øhm, jeg synes, vi har nogle meget interessante... Jeg synes for det første, at vi har nogle gode offensive spillere og angriber. Jeg ser jo både Yusuf og Martin Brathwaite og, som også som angriber, og de spiller mere angriber på deres klubhold osv. Men fremtiden, når vi kigger på vores u 21 landshold når vi kigger ned igennem systemet, så har vi mange spændende offensive spillere. Så vi har jo lige set Andreas Skov Olsen, som er en målscorer. Vi har set Jonas Vind, som er allerede er med. Vi har en Jacob Jakob som fører assistlisten i Europa på U21 i alle puljer. Vi har, vi har noget potentiale på vej, også når vi kigger på vores U19 og U17 osv. Men der er ingen tvivl om, at vi skal, vi skal, vi skal være meget opmærksom på at have målscorer. og nogen, der, der kan lide at sparke bolden i kassen. Mm -hmm. Og blive ved med at arbejde med det, fordi det er det, som fodbold handler om. Det er at score mål. Så det, det kræver også, at vi, vi arbejder struktureret med det, og at vi. Passer på med nogle gange at tage sådan en, en, en spiller, som bare, bare sparker bolden i kassen, og tror, at han skal have alle mulige andre ting også. Hmm. Øh, så så øh, ja, jeg synes, der er et rigtig fint potentiale på vej. Faktisk ser det rigtig godt ud offensivt i, i de kommende generationer, der kommer. Øh, men vi skal virkelig værne om, om dem, der, der har det der angriber blod i, i årene. Og så har vi vel også bare været vanvittigt dygtige til at udvikle dygtig altså gode forsvarsspillere, må man så sige. Ja, det har vi. Øh, og det har vi været et stykke tid. Øh, så og vi har været gode til at arbejde med det defensive struktur, og det er jo det sådan, når vi kigger 20 år tilbage osv., mm. de, der, de, der offens eller de der defensive strukturer og forsvarsspillet og det kollektive forsvarsspil, og lige at tænke, der, er vi, der har vi været gode, men vi skal også huske at, at udvikle og passe på med at systematisere alt for meget på sådan nogle spillere, som bare grundlæggende er dygtige offensivt. Og mm har friheden til at drible tidligt i sin karriere, og jeg har lov til at sparke på kassen, og du ved, pas på med at tage det fra de spillere, og lade den der frie angrib, der frie angribe og blod flyde noget mere i årene, og pas på med at skære det væk for tidligt. Så elker DNA'en der, den skal have lov til at blomstre. Det skal, den. De det skal de, den, det skal de, den, det skal, den. De helt klart. Nå, lad os kigge videre på spørgsmål nummer tre, det kom der. God start, tillykke, skriver Per her at din strategi at udtage en fast base med varierende spidskompetencer i forhold til, hvilke modstandere vi møder. Ja, der er ingen tvivl om, at vi kigger på de modstandere, vi møder, øh, og vi kigger på, hvordan, hvad der er for nogle typer, vi, vi, skal bruge til de opgaver, øh, og at vi selvfølgelig at det er meget vigtigt med en kontinuitet og en base, og mm. sådan at vi kan fra kamp til kamp og fra, ja, fra samling til samling forsøge at blive dygtigere og lægge på vores spil. Og vi kan jo se frem i en fremtid nu, ikke bare her i november, men Igen til marts slutrunde og hele næste år, formentlig hele 22 samlinger, hvor vi har tre kampe og ingen træninger. Mm. Øh, og det betyder jo, at vi skal, vi skal eksekvere kampene uden, uden, stort set uden træning, øh, og vi skal forsøge at blive dygtigere til altså de ting, vi skal gøre bedre. Øh, og der kræves det en kontinuitet. Men det er også vigtigt for mig at sige, at de bedste danske spillere, der klarer sig godt derude, så kan man komme på det danske landshold. Det er ikke, mm. en, det er ikke en lukket enhed. Så hvis man klarer sig godt og præsterer godt derude, og det er præstationerne, og ikke hvad man siger, eller det er præstationerne, der afgør, om man kan, om man kan komme med. Og så er det præstationerne, når man kommer med, at uh, der afgør, om man, man fortsætter. Så en, en god base, og helt klart nogle speciale, uh, der kan godt være brug for nogle specialister. Mm. Uh, og jeg vil sige, at Jens Jønsson er et godt eksempel nu. Interessant. Uh, altså, Pierre Emil har karantæne i vores første kamp i uh, Nations League mod Island. Og Pierre har jo været fantastisk, både fra Tottenham og fra det danske landshold, de sidste kampe her til til at balancere holdet mm. har været meget meget stærk i, øh, i sådan den defensive struktur øh, og stadigvæk kan bygge spillet op og så men den der defensive balance på holdet og hvor vi har Nørgaard ude, øh, der kunne man godt, der har Jens Jensen sådan lige præcis i den rolle klare sig rigtig godt i Cadiz, og brugte rigtig mange minutter af kampen dernede, mm. på at ligge og balancere holdet defensivt. Øh, og det er vi sikre på, at han, øh, at han vil kunne gøre. Det i hvert fald spændende at se ham komme ind. Så det er sådan et godt eksempel på, at her har vi brug for en spiller, der kan det. Interessant, og interessant at se Jens Jensen i det hele taget i en rød trøje igen. Han har jo haft en del af dem, det er så på, mm. på, U-sammenhæng. Nå, lad os gå videre til spørgsmål nummer 4. Det kommer her fra Emil. Han skriver, hvad er vigtigst for dig? Er det første sidning i forbindelse med lodtrækning til VM-kvalifikationen eller er det en sejr i Nations League-gruppen? Mm -hmm. Det er sådan en dejligt spørgsmål. Ikke? Ja, fordi hvis vi bliver, hvis vi sejrer Nations League-gruppen, så er vi også i første sidenslag. Så altså vejen til en gruppesejr øh, gør jo at vi er stensikre i øh, i første sidenslag. Så øh, det er det er ekstrem vigtigt. Men, men altså vi er to kampe væk og selvfølgelig går vi efter mest muligt. Øh, men, men igen en kamp i gang, jeg har et kæmpe respekt for. Sverige jeg har kæmpe respekt for Island. Altså, mm. Island er bare et svært hold. Det er også derfor, jeg sagde til pressemødet, at, at den præstation, vi laver i Island, hvor vi vinder 3-0, jeg har lige været inde og kigge på historikken, altså, de taber også 3-0 til Belgien for et par år siden, og ellers så kan jeg faktisk ikke komme tilbage i tiden nok. Mm. Jeg er tilbage til 2000, der er det ikke sket, at Island taber 3-0 på, eller med 3, i Island. Men Island er et godt hold, mm. og de er enormt svære at spille mod. Så en kamp ad gangen. Det er klart, at det er enormt vigtigt, og blive topsitter til vm kvalen Så det kræver, at vi vinder over Island. Og det er, den første, det, er det første store fokus. Og det er sjovt, hvor vigtigt det der fokus er, fordi man, man så hurtigt, og det, det, kan jeg godt følge, for jeg får det selv nogle gange, kommer til at tænke på, og så står vi nede øh, imod Belgien, og vi skal spille om førstepladsen i Nations League-gruppen. Der er bare lige 90 minutter inden der skal øh, overstås på det, en positiv måde for, ja, for de skal ikke overstås det er virkelig en svær nød at knække ja. alle der har mødt Island de sidste mange år ved hvor svært det er altså Island er i, er i Nations League A-gruppe mm. og er det er de i Nordsag. Øh, det tror jeg England blandt andet kan ikke genkende ja det til, det de, har, de har de har vundet over mange store hold mm. øh, og har klaret sig godt til slutrunder. og så nej det er det er en svær nød at, at knække den der. Lad os øh, køre videre til spørgsmål nummer 5. Øh, det øh, kom her ja. Emil hedder han også, det var det, jeg lige mig lidt. Kan Christian Pedersen igen blive taget med ombord på de ekstra pladser, der er til rådighed? Ja, så ja, altså Christian er en af dem, som vi, vi, overvejer at kigge på i den uge her, og se, hvordan vi, vi bedst muligt sætter det sammen. Så, så det kunne han godt. Vi kører hurtigt videre. Jeg tror faktisk, der kommer et spørgsmål af en lille smule af, af samme karakter her. Det er på stryger. Det er måske egentlig bare også en status på, på, på Stryger, som vi jo alle sammen ved nu, har spillet øh, pludseligt og dejligt for Udinese her mod Milan øh, i, i den seneste runde i, i CA. Hvor står han han i jeres ja, optik? Ja, det er tidligt øh, i forhold til den her samling. Øh, Stryger har jo gjort det fantastisk for det danske landshold. Jeg ved ikke, om han har tabt en kamp. Det tror jeg ikke, det han har. han ikke. Øh, han er og, den eneste nu efterhånden, tror jeg. ikke, Fordi ja. Dolberg var vel med mod Belgien. Og så Stryger øh, er selvfølgelig en spiller, som vi har kigget noget på. Jeg har snakket ofte med ham. Han spillede 70 minutter i efter få træninger øh, i sidste uge i pokalen, og så spiller 80 minutter mod Milan. Og sådan objektivt set, så er han under opbygning. Øh, så derfor så er det en tidlig samling for ham. Men, men det er klart, at vi kigger lidt på, hvordan, øh, hvordan den her uge går. Og når man kommer ind i en 10-dages forløb på et, i en landsholdssamling, så er det ikke for at bygge spillere op. Altså vi er ikke i... Vi er ikke der, hvor vi bygger spillere op. Vi er der, hvor vi skal præstere i kampen, mm. og så vi skal være sikre på, at, at de spillere, vi har inde, de er klar til at føre den af. Og vi ikke skal tage nogle specielle hensyn til, til nogle forskellige ting. Så, øh, men, men, men det er godt at se ham tilbage, og han gjorde en god præstation. Jeg er meget imponeret over, at han kan spille på det niveau mod Milan, øh, efter at have været ude så lang tid. Fortæller vel generelt også noget om hans niveau, at man i Udinese har så meget tiltro til, man, til ham, at han kort efter at være kommet tilbage på en skade, fra en skade for 80 minutter mod Milan, som er Ja, det er klart, at det, han har en stor status i, øh, i Udinese. Han har jo lavet nogle fantastiske præstationer igennem lang tid. Han er driftssikker, han er en person, man stoler på. Øh, han, øh, han leverer altid et stabilt, godt indtryk, når han spiller, og det er sådan spiller man bare gerne vil have øh, på sit hold, så det er et stort til, gave til ham. Og som jeg siger, det, det er ret imponerende, at han så tidligt kan levere på det niveau, som man gjorde mod Milan. Og i øvrigt også, tror jeg, er en rigtig brændslukker for mange hold, men på den måde, hvis der lige mangler en, så kan man altid flytte stryge over, og så rykke en anden spiller op. Det har de da også gjort i Udinese i hvert fald, og han har spillet fra forskellige positioner. Ja, ja, han har spillet i en mm. Øh, altså til højre i en træer. Øh, forsvarsmæssigt, han har spillet højre og venstre side osv., så videre. han, han er jo gammel ving. jeg lavede ham til bak i Nordsjælland, da jeg fik ham fra Brøndby. Han var mm. jo kantspiller, så der sagde, at vi, vi skal nok prøve, prøve dig som bak. Æh, så han, han kan dække mange pladser. Lad os hoppe videre. Næst sidste spørgsmål, Kasper, det kom op her. Det er Jakob der spørger, hvad er planen med de to tomme pladser? Er der kig efter en angriber, når man har udtaget en Brathwaite, som ikke spiller så ofte, eller faktisk kun har Dolberg og Vindmæssigen, som er rigtig angriber. I hvert fald i Jakobs optik der. Ja, jeg vil sige, jeg synes jo, altså nu, Brathwaite kom jo ind og som angriber også for Barcelona. Yusuf ja, spiller kun angriber, mm. så Yusuf er jo ikke sådan en klassisk kantspiller. Og i Leipzig spiller han centerangriber hele tiden på et af Europas bedste hold. Så jeg synes, vi har flere angriber med allerede. Det betyder ikke, at vi ikke godt kunne finde på at tage en med, men, men det er jo, Jeg ser jo, at Brathwaite og Yusuf er mere angriber, der godt kan spille til siden, end det er sådan nogle rigtige vingespiller eller kandspillere. Så jeg synes faktisk, at vi har angriber i truppen allerede. Men vi må se, hvordan vi sætter de to pladser, de sidste to pladser bedst sammen i forhold til, til, til de kampe, vi skal spille. Og så har vi et sidste spørgsmål. Spørgsmål nummer 8. Også en lille smule relateret til noget, der sker her i aften, øh, synes jeg. Vi har nemlig set den anden streger præstere rigtig, rigtig godt for FC Midtjylland. Det har været en fornøjelse at se. og Vi håber selvfølgelig øh, alle sammen på det bedste for, for Midtjylland i aften, når de har så møder øh, Ajax. Men øh, sæt dit par ord måske. Øh Kasper, på øh, Anders Dreyer og hans øh, situation i Midtjylland, også i forhold til, til landsholdet. Hvor hvor langt er han, spørger Michael, ja, helt kort. <laughs> ja, men altså, ja, har jo haft en rigtig god udvikling hen over den sidste måneds tid, vel egentlig. Øh, Dreyer var en spiller i Esbjerg, som jeg selv var på jagt efter, da, da jeg var træner i Nordsjælland, og øh, han har længe haft et, et rigtig stærkt niveau, tog så til Brighton og kom tilbage nu til Midtjylland. Og, øh, og det, jeg synes, der er glædeligt ved, ved drejer nu, det er, at han i de, i de europæiske kampe har, har vist, at han elsker at være derinde, og ikke er bange for at tage udfordringer og spille sit spil selv mod de bedste. Øh, og og han, han har præsteret i o Europa, øh, og det er jo, jo sådan, det skal være, for at man kan komme i betragtning et eller andet sted, som det er i øjeblikket. Og der, der synes jeg, han han har vist, at han, at, han, øh, at han tør at spille sit spil. Så det er klart, at drejer er en af dem, som vi kigger på øh, som totalt set i både nu og i fremtiden og han skal blive ved med at udvikle sig og spille godt for Midtjylland og lave gode præstationer så så har vi jo han er i den pulje af spillere som jeg lige nævnte fra også fra vores u hold som, som har gjort det godt han er altså, al altså på bloggen, Anders Dreyer, og øh, vi håber i hvert fald også i aften, at han øh, kommer til at fortsætte den der udvikling i en positiv retning og lave en god præstation for FC Midtjylland, så de måske kan få noget med øh, fra kampen øh, mod Ajax. Kasper, tak fordi du lige så, havde tid til at kigge ind forbi og svare på spørgsmål. Tak fordi I så med derude. Der kommer mere her for os, og følges os på sociale medier og YouTube og sådan noget. Vi ses. Vi ses.